Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative. Vi spiller to maps, og vi spiller sammen med Nufi, Bimse og Sagi. Den første map, det hedder Shark Attack, og der er man sådan i to hold, hvor man skal kæmpe mod hinanden. Det ene hold det er hajer, og det andet hold er på en båd. Reglen det ser I nu sådan i videoen. Og det andet map, det er sådan et parkour map med de nye kanoner. Ja. En ting jeg lige hurtigt vil nævne, det er at man skal allerede have Creative map, eller ikke maps, men videoer, så er der mange, der har spurgt efter koderne til mapsene. Og det er sådan, at nu, hvis folk ikke har lagt mærke til det, så her øverst på skærmen, så står koden, når man er inde på mappet. Så der vil I kunne se, altså både i den her video, men også videoer fremover, hvis I spiller noget creative, vi gerne vil spille samme map, så skriver I bare den kode ind, der står øverst, så finder I det samme map. Hvis I godt kunne tænke jer at støtte mig, så kan I skrive min kode ind i itemshoppen ved at trykke Support Creator, og skrive kønne, så kan accept, og så støtter I mig. Og så skal jeg også lige nævne, at jeg er begyndt at poste ret mange billeder på Instagram efterhånden. Og der synes jeg da lige, I skal gå ind og tjekke mig ud, hvis I ikke allerede gør det. Linket det står både nede i min beskrivelse, men det står også på mit banner, YouTube banner, hvis I har lyst til at følge mig derinde. Og hvis I vil have at vide, hvad jeg hedder, så hedder jeg kønne96. Så kan I finde mig derinde. Jeg har blandt andet lagt et billede op af mig i en rigtig fin trøje, hvor der står brug koden køn i Iceman, fordi det er en rigtig god idé. Men ja, lad os komme til videoen. Jeg synes, de mangler et tykt skin for diversity. Altså constructor to save the world, eller hvad? Ja, fire gange så stor hitbox. Altså, jeg har umiddelbart et meget aggressivt skin på en køn, men det er jo skidt for det. Nå, det er damage! Det vidste jeg ikke. Jeg slår ham en gang. Du kan ikke slå ham. Og det får vi Så må jeg bare nakke ham. Sådan. Dø dig! Nej, du har spawn protection i kanten. Nå, wow, okay. Nå, du er det jo. Kom her. Let me taste your toes. Nå, du ikke. Zim. Knø. Det er fordi, op på båden der er en stor rød knap. Så tænker jeg, den trykker jeg der lige på. Og så har jeg glemt, hvis man trykker Jesus. Nå, så øver vi lidt køn. Okay. Whee! Du kan også skyde mig, ikke? Nå jo, det kan jeg da også. Okay, det kan jeg se. Ja, så giver det selvfølgelig mere mening. Jeg kan ikke zoome ind imens, så jeg skal no-scope. Vi kan også bare sige, at vi skal no-scope. Jeg skal være i skælde, I don't know. Oh. Der trikser du mig lige. Ja. Ui. Oi. Badam. Og så kæmper du bag den der røde container. Ui. Ej! Okay, fuck. Ja, så dårligt. Like, what the fuck? Nej! Nå, det er fint. Åh, ja. Jeg bliver sikret for hovedet. Det sker jo ikke på 50 HP. Der. Der står snipet. What? Der så der no-scope før. Jeg tror også, du har set syne. Ui. Vil du være shark, eller vil du være ham på bogen, Bimse? Jeg skal nok være sådan hej, du. Som søvn. Så skal du skifte til team 2 her lige om lidt, sammen med kønne. Mig nu, for vi har lige øvet os. Wow, wow, hammerne gode nu. Ja, det er fordi, det var sådan op på båden, ikke? Der er sådan noget, der skal forestille en stor rød knap. Så tænker jeg, den trykker jeg da lige på. Og så kan man trykker man selvfølgelig bare i, og så starter man spillet. Vi må også komme no-scope, ikke? Nej, vi må godt scope. Okay. Men de kan jo komme fra alle sider af, ikke? Så vi skal være klar. Vi kan også no-scope. Okay, jeg har en bok. Jeg kan ikke hoppe. Det er spændende, det her. Bok, jeg kan ikke hoppe. Bok, du er en lille kylling. Men hvis jeg står alt for tæt, så bliver jeg bare væk til ramt. Nej. Okay, what the hell? Mindste hop nogensinde, det der. Der stod no-scope. Der stod no-scope, ja. Det er det, jeg sagde. Hvordan kom du ikke højere op over vandet? Da fuck. Nu, først, vi skal ikke stå i samme side her. Først tænkte jeg sådan en bug, hvor jeg slet ikke kommer op. Og så anden gang, jeg hopper. Vi er stadig i gang. Lytte efter sound cues. Vi er stadig i gang. What the fuck? Ja. Nå, men fortsætter, okay.
Man skal spille med 10. Vi vil se et rigtigt hop. Sådan der, bum. Sådan. Ej, det kom derop, det kan jeg ikke engang. Åh, jeg har fundet et godt spot. Heldig, ja, jeg har det rigtig dårligt, for jeg kan ikke hoppe. Okay, de bugger virkelig de her dæk. Oh, der skyder jeg så ned i det. Ikke jeg godt. Opdager ikke, hvor der er nogen af de hej, der kommer fra her. Så nej. Kom, så bring it. Jeg ser heller ikke en blæ. Og det er held, altså. Det hjælper ikke, at jeg kan hoppe. Jeg kan ikke komme op på en sted, hvor jeg kan se bedre. Oh, nej! Der er to hører. Jeg troede faktisk, jeg fik ham. Men det virker fandme også OP at være hejer. Au. Boom. Nejer til hejer, lyder det som slogan her fra båden af. Oh shit. Jeg var den båd der. Det er vores slogan. Der står jeg stille, som en rigtig bot. Ja, men det, og det føler jeg gør hele tiden. Men jeg tror ikke rigtig, det hjælper at gå rundt her, fordi I skal alligevel no-scope. Oh, okay, kølende. Okay. Laver du den der på mig? Super job. Fuck. Jeg ser mig op i min lille boks igen. Jamen, det er godt nu. Vi skal have nogle snipes nu. Ja. Let's go. Øj, nej, nu okay. Hopper op enormt højt. Jamen det er fordi jeg skal op og høre nu. Færdig nu, for jo, så er jeg nødt til. Jeg fik ham der. Både taget OP. 200 IQ. Øj, du hopper højt kørende, mand. Du kan hoppe op på båden. Det er jo ikke, hvad man kan. Jeg er ret sikker på, at der er borders. Ja. Hvad hvis jeg kan gå ned på bunden, må jeg så gerne? Oj. Nu vi er drukner. Hey. Nu vi må ikke skyde folk der noget, Nuffy. Nuffy. Din lille hacker. Jeg gør hvad jeg vil. Nej. Bare vader ned i vandet med en harpun, altså. Altså. Oh, du så den over det kædet, hva? Jeg fik Nuffy. Køne. Og så har jeg fik mig. Oj. Så kom, køne. Så kom. Nej. Oj, hvor vimse. De er for 9 kønne. Åh, oh, nej. Så en mere nof-noffen. Den får jeg. En lille dans. En lille dans? Er det det, vi har? Nej! Let's go! Oh! Let's go, champ! Let's go! Bimse! Du døde 7 gange! Start gummi. Okay, lad mig lige prøve at gå ud og hoppe på dæk, inden vi er rigtig i gang. Okay. Nej. Du skulle også bare lige hoppe her, jo. Jeg kan ikke hoppe her, men jeg skal lige prøve at se, hvordan det kommer til at være på dæk. Kan jeg hoppe på sådan en tubo? Pop på. Det kan jeg ikke. Okay, så jeg kan kun gå sådan lige over vandet. Men det bliver okay. Også... Er det fint? Det er okay. Restart, så. Kan ned. Sådan. Så jeg kommer sådan her op. Kan I se mig her? Ja, ja. Men vi kan ikke, okay, du kan ikke få dem, når de er deroppe, når du ikke kan hoppe højere. Ah, nej, watch me, Nuffy. Og så laver kønne på okay, det. Jeg kan ikke se mere på. Åh, oh, ja, Nuffy kommer og straffer. Jeg skulle ikke sætte mig op. Jeg er en straffer. Det er overhovedet ikke. Nej, jeg kan ikke, hvor I kommer. Nej, jeg forstår da godt, at I kan høre noget. Jeg kan ikke høre noget. Dødøn. Okay. Jeg prøver bare at nødskubbe ned efter. Det tror jeg også. Det tror jeg er det tror jeg er verdens plan. Dårligste idé, men jeg kan lide det. Let's go, champ. Hvad fanden får du mig derfra? Kan du altså fæst? Ja, det var efter at Kønne han smash-talkede Bimse lige før, men han var den eneste, der kunne dø. Ja. Ja, nu går jeg på næste. Okay. Okay, hvad var det for en pæl over i vejen der? Der var et clean shot på Bimse. Let's go, oj. Jeg var højt der, mand. Jeg var bare en flyvefisk. Okay, jeg bliver carried lige nu, og jeg kan lide det. Get absolutely carried, mate! Det er det der skin, ikke? Han har flytrap, det virker godt. Jeg tog det shit om det så mange gange, og nu er det bare OP. Nu er der kræt med revenge. Mm-hmm. Jeg ville faktisk lidt ønske, at det var Saki, jeg skulle, fordi han er den største shit. Så er jeg også med på scoreboardet, Noffen. Oh, det er godt. Du var også lidt tung. Ej, hvor er der mange undskyldninger lige pludselig. What? Men, put some heat. Jeg bliver ved. Så hvordan de reagerer så hurtigt, når det er. Åh, headshot! Nu vil han have verdens hurtigste reaktion og sådan noget, det var. I'm going off, mate. Hold da kæft, du kan flække. Så har jeg headshot igen! Okay, nu vil... Hvad har du for noget hack? Der er sådan no recoil-agtigt like noget. Skal man tro? Jeg har en idé. Det var også, Kønne han brokkede sig også over, hvor god jeg var til at no-scope tidligere. Mm. Inden vi gik i gang. Ja, ja. Kønne, jeg har en idé. Altså. Her gemmer jeg mig. Wow. Så. Jamen, er jo klart, du er død. 3-2-1. Okay, vent, når han står derovre, om jeg kan se ham. Det er efter en eller anden ting på båden. Ja, okay. Jeg kan simpelthen ikke det. Jeg er med på scoreboardet igen nu. Det er godt nok svært, synes jeg. I kan lige få sådan en der, drenge. Hvis jeg havde haft format, når jeg kunne kaste den op. Ja, det er sjovt. Pulsen, den bruger jeg altså ikke særlig langt der. Nope. Puk? Er der kommet en puk også? Det har været længe. Prøv at se her nu, for det er Puk Ellengård, jeg lige fyrer efter dig. Nej, Bimse.
Okay, jeg rammer ikke bimse mere, men altså. Okay, er I klar? Jeg laver 360 with the wish boy. Giv ord med drengen lige, hvad han okay. Oh, jeg fik en! Nu er der comeback. Så laver man bare 63 til sin død. Det var super fedt. Okay. Køn. Oh, 63! Jeg er enig, at jeg er sikker på, at vi har 63'er. Jeg skyder bare. Okay, jeg er 63'er igen. Der er kun 63'er. Jeg skal lige ramme en. Ej, jeg var halvt under vandet der. Jeg synes faktisk, man burde løbe endnu hurtigere hernede. Oh, de er på comeback. Fuck, BMC. Kæmpe comeback lige nu, det er altså ikke ret det her. Altså, er der nogen, der lige kan fortælle mig, hvor mange kønne de har? Oh, kønne. For jeg kan ikke se scorebordet. Scorebordet lyder, at vi mangler et kill. Fuck. Jeg er klar, at det bliver en 360'er for mig nu. Okay, jeg er med. Det bliver en 360'er for distancen. Ej, den var langt forbi den der. Nej! Oh, var det en? Ah! Jeg kender sådan noget omgang! Det var en halv du, omgang. Du lagde ned. Jeg har ikke den emote. Jeg stod der til sidst. Fuck, jeg var god, mand! Slede bare. Okay, hvorfor skulle du være den første? Fordi jeg er lidt hurtigere end jer. Damerne først. Lad dig være med fyr mig! Oh my! Jeg gjorde ikke noget! Hvem så han strappe mig? Jeg tog den bare. Jeg griber ham. Jeg fyrer det op. Den er god ved her, ikke? Ej, hvor er det dårligt? Jamen prøv at se det der, så skal du enten bruge stenene til at fyre, eller så skal du fyre den hjemme det der lille hul. Jeg tror, man kan. Men min den skød bare skævt. Ja, det var det nok, fordi Bimse stod lige bagved dig sikkert. Nå. Bimse. Nej, hvad? Nej, jeg var der ikke. What? Det lyder som en mand, der var der. Okay, jeg er bedst til det her. Men hvad den skyder skævt? Okay, den skyder meget skævt. Det er et spil, der er dårligt. Nej, så rammer kanonen kun ikke. Oh my god, hvad er det? Okay, den her er irriterende. Hvor skal jeg hen? Du skal helt hen på den anden side. Du skal sådan opramme bouncen med helt øverst, og så skal du sådan bounce helt hen på den anden side. Let's go, champ, let's go. Vent, har jeg så det her spawn point her? Nej, der er ikke noget spawn point deroppe. Nå, sådan der. Nej, det er der nok ikke. Vent, var det nemt nok? Nej, præcis. Skal man ramme den øverste bounce, eller hvad? Ja, det tror jeg. Og så skal du være sådan lige midt. Du må ikke ramme nogen pæle. Du skal hele vejen over sådan en kæmpe gap. Hvad skal man? Nej, jeg står her ved nogle traps. Ah. Du skyder bare her. Fedt spil. Men det er det, jeg siger. De kanonerne er så buggy, de skal ikke lide. Nej, hvad er det? Jamen, jeg tror ikke, man skal hende ind på kanten. Jeg står ved traps, den har. Det er noget lort. Så skal man her, okay. Skal man parkurere på træerne måske? De skyder mega skævt. Jeg tror det skete, man skal. Kør lige lidt tættere på nu. Hånd der. Ja. Ja. Jeg kommer over her, det kan jeg ikke. Nej, men man kan ikke komme så langt. Det er ikke, man kommer så langt. Det kan man ikke. Jeg fader lige traps, når jeg kommer ned igen. Fuck. Ej. Wait, det var smart. Vent, det skulle jeg også bare gøre før. Helt op, det var så bouncer. Ja. Kig. Jeg er klaret. Ui. What? Ja. What the hell? Når du... Nej. Men det må man godt lidt alligevel. Hvis man er ligesom mig, må man godt. Nu klarer jeg den også, fordi I er klar. What? Okay. Fuck! Var den på knivet på kurset? Fuck. Nej. Skal man ramme bouncepadden helt nede, så? Ja. Okay, for jeg prøvede at undgå den. Men så døde jeg. Ja, det er ikke vejen frem. Okay, hvad helvede er det her? Hvor mange ringe skal jeg gennem, altså? Der er parkour. Ja, det der parkour der, det er det nemmeste, og jeg fejlede det. Nå. Rip. Lol. Ja, der leger vi lige, jeg havde det perfekte skud nogensinde, og ikke sad. Wow. Jo, jeg løber også. Wow. Det er så mærkeligt med mapmakerne stadig, ligesom at gå op for dem, men bare kan det. Det kan man heller ikke på alle levelsene. Oh, wait. Okay, det er ondt det her.
Jeg skal lande på sådan en lille pæl, og så få kur for den, tror jeg. Det bobber fucking fuck? Meget. Okay, så skal man... Yeah. Nå, så måske bare lande der. Nå, ja, bare. Det er nemt sikkert. I dare this. Det her med det... Ja, okay, det her level er svært. Det går da bait trapsen her, er det ikke nemmere? Jo. Hvorfor laver du den der? Jeg glider nu bare videre. Bait. Men jeg klarede den faktisk med... Nej, vent, det gør jeg ikke. Fuck, kan man. Nej, fuck. Ej, var det her belastende og fucking irriterende. Hvad er det her? Ui. Belastende og fucking irriterende, hører du ikke manden? Det var ikke det, det var fordi det var sådan en mærkelig hobby-ting. Hvad? Ja. Kan man ikke bare op? Nej. Eller det... Bare videre. Er det nemt den næste for mig? Det kan jeg ikke huske, hvordan det er. Mange af de næste. Wow, kønne wow. Men det kan jeg virkelig, det kan jeg virkelig. Ej, jeg kan simpelthen ikke huske. Okay. Det der dropper med, det var det ret nemt. Ja. Ja. Nå, jeg skal op på den der. Den der ned. Åh, det er godt. Jeg går og kigger på første tiden, jeg er blevet forvandt til at spille det, hvor det er, de bare prøver at fuck me. Kør en jazz på en eller anden tid, man er i. Ja, den er faktisk den er mega nem, der føler man sig god. Ja, det er den nem. Den er efter. Hvorfor? Ja, den her kanon skyder mig bare lige op i luften. Fuck, det så sejt ud. Og fuck, jeg følte mig dårligt, fordi jeg failede nu, når I sagde, det var nemt. Sæt mig lige. Over, under. Der er lige givet mig. Jeg skal jo ikke lande her, for helvede. Den der med ringe, kunne man bare gå ved siden af den, eller hvad? Ja. Så jeg behøver ikke det her lort. Nej, så bare gå ned mellem traps, når du budt det. Jeg har ikke brug for det her liv. Jeg kører lige en der B. Det er en B-right, ikke noget... Nej! Det er en toilettur igen. Man skal overhovedet. Jeg smadrer seriøst den her kanon her. Fordi at jeg ikke gider at køre den frem på plads. Og det tager et ondt år. Ja, det tager rigtig langt. Kan det bare blive stående? Hvad helvede, om jeg ikke vil lande her? Og her har han været smart, han har bare sat de der... ...fød ting, så det må ikke være godt. Et af de første. Hvad skal jeg her? Der er to dele i den her, eller hvad? What the fuck? Når det kom du... Oh my god, kød. Lille hacker. Ja, men der er to dele, så... Hvor skal man ramme der? Den der med hvad hedder det, de der små pæle, man skal lande på, ikke? Mhm. Mm. Skal man lande på dem? Det kommer ikke til at ske. Ja. Hov, oh, det skete. What? Men du kan også bare lande op i... Var det jeg kan ikke få den her, den rigtige her. Ja. Og oh, nemt. Jeg forstår ikke det. Åh oh, fuck, jeg forstår den nu. Ah! Okay, den har ikke lige set komme, den her. Den har ikke lige set komme, okay. Nej, hvad? Hvad? Der er en timer på den her. Oh god, der er ikke noget checkpoint. Fuck. Det her level lort, det er en lort level. Rejs dig nu op, kanon! Jeg skal smadre en kanon, jeg magter det ikke. Bimse bliver lidt sur, når han kommer tilbage, tror jeg. Nøjer du? Ja, han stod bare AFK, så tænkte nu skyder han. Med sig selv. Hvorfor er det så, at den rammer væk og stopper den bare? Jeg skal være, helt til at... Hej, Sagi! Hej! Hej! Hej, Connor! Kan du skyde mig? Prøv lige at ramme mig med kanonkugle. Dunket mate! Eliminated! Hvorfor skyder jeg skævt? Jeg kunne jeg se, du gjorde det. Jamen rent, man kan se på kanonen, man kan ikke se, når man er inde i, så ham bagved må gerne sige, hvis kanonen står mega skæv. Okay. Hvorfor sagde du det ikke, kønne? Ja. Det er kønne kønt? Jeg tror, du kan se det. Jeg snakker, nu står den under. Du. Nej, jeg har... Oh my... Oh my god, det står nu på. Wow! Først er over nummer to. Nu er vi! Hvad? Jeg kan da pikke ikke så meget, og så tager han min tur. Ja, så er det fedt, at den er skæv. Kom igen. Luffy!
Ret mig. Du springer over hele tiden. Nej, jeg gider ikke. Nej, jeg... Så det bliver bare sted, hvis det er ved med at springe over, altså. Jeg skal godt flyde afsted. Sted, hvor han ikke flyder, så han kan tage den længere til. Oh my god. Så I alle tre stok samme sted? Ja. Ja. Fordi kønne han driller hele tiden. Hvad? Hvad skete der? Jeg var der var ikke nogen inde i kanonen, altså. Jeg tror, det er dig, der står og... Nå ja, det er for forkert knap. Ja. Sorry, mate. Jeg føler mig lidt... Får lov at komme foran. Mange tak, Knuffy. Jeg skal nok holde dig også. Uff. Jeez. Hold me! Sæt mig lige! Du er to høje i bunden. Ej, jeg ramte pilene, hvis jeg skulle have trappen ned inden. Ja, du lige. What? What fuck? Du var ikke engang inde i kanonen? Nå, jeg kunne gøre det igen. Jeg glemmer at trykke shift inden, eller... Jeg... For helvede. Nu skal jeg op ind. Altså, han har fucking ingen hjertet. Jeg er ikke efter. Jeg hopper ind. Jeg sender dig. Okay. Det var dårligt sendt. Fis. Nu er jeg inde i. Jeg synes, kønne han skal straffe. Det føler jeg højere klikke på stik. Så glemmer jeg, at jeg ikke sidder inde i den, for det ligner det. Det kan godt være, det er et ældre. Hallo? Du blev straffet, kønne. Okay. Helvede, okay, kønne har lige fået den henover. Okay, går, han ved, hvordan man gør. Jeg får den tilbage igen. Okay, og så skal vi være klar til at køre den. One, seven, like, again. Kør! Okay. Sådan der. Kør! Go. Ja, yeah, go. Prøv at se mig, jeg bader, jeg er en kanin. Oh, go. Så jeg har vinder været klar, hvis der. Ja. Ja, yeah, til benen, jeg er klar, hvis der du dør. Når i kanonen. Ja. Yeah. Åh, jeg er så klar. Jeg fucker ikke op. Jeg er en gud. Nej. Okay. Ja, yeah, det er lagget. Har du den? Ja, hvis du skynder at tage kanonen dig selv. Det er her lang zone. Hvordan? Det er det, jeg siger. Hvor skal jeg hen herfra? Når du trykker på den der blå plade, så starter den med at køre henad. Så du skal nå ind i kanonen og skyde et skud af og ramme derover, inden du bliver ramt af den der. Er der en eller anden commander B? Kan man hoppe ned imellem dem der, eller hvad er det? Ja, den kan du godt, ja. Okay, det er jo ikke sjovt. Nej, det er det. Men der kom jeg til første gang, og så er jeg ikke kommet der siden. I did it! Har du klar med mappet? Det ved jeg ikke. Eller jo, det tror jeg. Der er sådan en touchdown. Den vender, den vender. Jeg kommer til at vide den næste sekund. Der kan vi spille andet. Ja, thanks for playing. Okay, jeg var så tæt på første gang.